5 typiske sikkerhedsfejl under bilreparationer. Lad os tale om 5 klassiske sikkerhedsfejl, som alle mekanikere kender. Første manglende brug af personlige værnemidler. Første klassiske fejl: at lade som om PVR er valgfrit. Sikkerhedshjelme, beskyttelsesbriller og handsker springes ofte over til fordel for hurtigt og nemt arbejde. Denne tilgang skaber en falsk følelse af sikkerhed og undervurderer de reelle risici. Manglende hjelm kan give hovedskader. Ingen briller. Du kan få metalspåner eller bremsestøv i øjnene. Bare hænder kan føre til snitsår, forbrændinger og kemisk irritation. PV'er er ikke overdrevet. De beskytter dig. Installer Autodoc-appen. Spar penge, når du køber reservedele. 2. Kulilteforgiftning. Næste fejl: at starte motoren i et lukket værksted. Det virker harmløst ud, indtil man opdager, at kulilte er usynlig og lugtfri. Det forårsager svimmelhed, besvimelse og kan være dødeligt, længe før du opdager, at der er noget galt. Kør altid motoren med ordentlig ventilation, døre åbne og god luftgennemstrømning. 3. Arbejde under en bil kun understøttet af en dongkraft. En anden stor fejl: at glide ind under en bil, der kun er løftet af en dongkraft. Dongkrafte er til at løfte, ikke til at sikre, hvilket betyder, at de kan glide eller svigte uden varsel. Hvis bilen falder, har du ikke tid til at reagere. Brug altid akselstøtter. Stol aldrig på dongkraften alene. Fjerde brændte fra klude brugt til olie. En tilfældig fedtet klud på bænken kan se uskyldig ud. Men stof med olie kan blive varmt og selvantænde. Ja, selvantændelse er ægte, og værksteder er fyldt med brændstof til det. Et værksted er også et højrisikoområde, da der ofte er åben ild og gnister, som kan antænde kludene. Opbevar klude brugt til olie i en metalbeholder med låg, eller bortskaf dem korrekt. 5. Støjeksponering. Endelig larmende værktøj og ingen høreværn. Slibemaskiner, slagpistoler, kompressorer skriger alle højere end naboens plæneklipper. Konstant støj giver permanente høreskader og tinnitus. Høreværn eller propper løser problemet med det samme, og der er ingen grund til ikke at bruge dem. Disse fejl sker hver dag, og omkostningerne kan være enorme. At arbejde klogt er første skridt til at arbejde sikkert. Hvis denne video hjalp dig, er du velkommen til at abonnere. Og fortæl os i kommentarerne, hvilke sikkerhedsregler du har brudt. Vi har alle vores egne historier,